Og selvfølgelig er det også noget at gøre med, at folk selvfølgelig også lige skal være klar. Jeg tror altså, det er den helt unge Adam Sørensen, der bliver kaldt over. Det er også lavet et sats, men handen af for det. Sammy Skytte. Skytte smart. Vendelbot skytte igen. Ja, super spillet. Over til Sikorset. De er virkelig ved at stemme. Som man måske kunne have håbet lidt. Offside for Marta Vatsatse. Og lige ved at have glemt, at han var blevet skiftet. OB, hvor han har fået sit fodbold med sit gennembrud tidligere i karrieren. Han er jo udlejet fra FC København. Manchester. Skytte. Lægger lige der i smørhullet bag de forreste og skal fordele spillet. Og det gør han rigtig godt her. Ud til Jens Mark. Ja, det taler sit tydelige sprog. Det behøver vi ikke kommentere på. Og så fik vi... Hvor her i anden halvleg for at komme ud med en god energi. Og Randers har ikke rigtig fået det tag på det, som de havde første halvleg. Har ikke rigtig fået sat de kontraindgreb ind, de var så gode med i de første. Det var ikke bæredygtigt i Superligaen. Godt skifte, han foretager her. Skytte over mod Gammelby, som har vist sig giftig. Jeg gerne med udfordrer på Kusk. Kommer også forbi Sigurdsæk helt ind i feltet. Skot baglæns er egentlig godt nok tænkt. Skytte kan komme til afslutning. Det står ikke ud for Silkeborg. Klemmer en afslutning. Ikke så meget betænkningstid. Og Robin Olsen, der heller ikke kan nå derud. Gammelby. Stemningen fejler heller ikke noget. Det er lørdag aften, den kan få et knæk her. Robert Skov, det er smart lavet ham, Robert Skov. De har kvaliteter, offensivt, mangler lidt i første leg, men I ser Skov, Gammelby og Slot, som ligesom været garanter for. At... Lille kanal at løbe i Jeppe Grønning, er over her med det samme. Fornuftig spil, fornuftig skift. Han lykkes lige akkurat, så vi skyttet. Det gør Sjæl også lige akkurat. Silkeborg. Mikkel Rask. Her plejer han altså at være farlig. Ja, den ligger i et farligt område, og det er Sami Skytte, der ender rav den væk på næsen af Thomas Nørgaard. Som vi har været inde på tidligere. Robert Skov, han har haft det svært på det seneste. Tesser. Sidste mulighed til Skytte for at sætte noget op. Det er en rigtig, rigtig fin bold. Dybt til Andreas Albers udenom. Det ser godt ud, sikkert på specielt over. Sidste runde, hvor Horsens her på banen vandt med 2-0. Siden da de ikke mødtes i Alka Superligaen. Det sendte de facto Silkeborg ned. Og et par runder efter fulgte Horsens så efter. Så tæt på at finde Boga, som det kan sagtens gå galt. Lasse falder langt ned i banen nu. Har ikke fået den i front i anden halvleg. Gustav Dahl. Netop Emil Sjæl kommer til at ligge over for Alexander Munchsgaard. Skytte med afslutningen. Han må op og straks op under tværribben Jesper Hansen. Starter i pres på Flintager, kommer så ind omkring Thomas Nørgaard også. Så udover han scorer, så hjælper han holdet rigtig meget. Også når de ikke har bolden. Og bruger vel egentlig. Møller bliver afmonteret af Sami Skytte.
Ej, det er godt lavet sammen. Peter Feltet. Der er han igen. Vi behøver ikke have spillere stående helt ind omkring ham. Det klarer han. Skytte, ja, det er fremragende lavet af Sami Skytte, tager chancen. Bubakar Sané i vejen. De gør, hvad de kan. Ja, se, hvor spillerne er for at holde Vejle for fadet. Sami Skytte